at spille med. Ja. En dejlig bil. Tjuvbatterier, ja, det må vi jo alle sige. Tjuvbatterier, batterullalej. Hun vil så gerne lade sig nusse. For hun har en yndig dunet strussepiger. I de 14 dage, vi har været her, har vi jo faktisk ikke rigtig set andet end vores hus og vores studie. Og det synes jeg er fedt. Jeg elsker det bare. Jeg er bedre til at arbejde, end jeg er til at holde fri. It wasn't on purpose, but hurts like it was. Det, som vi er i gang med nu, det er bare det er den hårde del af processen, som hedder Studio Speed Dating. Når det virker, så virker det rigtig godt. Ross, wow, hvor kunne vi bruge ham lige fucking nu. Helst, så vil jeg helst gerne sidde en hel uge med ham der, Ross. Happy birthday to me, I think. That's what that means. Thank you, thank you. I can see it in your eyes as you're stumbling home, living with a man you no longer know. You forgot to smile. Oh. No, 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 no. It affects me. I wish I could just bring you back to me. Maybe something like we used to have the same wishes, kind of thing. Like I can't let you say the word wish. You can maybe use it. But not if you're wishing. You don't even seem superstitious. Me? Yeah. No. Wishing's like, is pretty close to praying. I mean, you don't seem to be the type. But still, the kind of belief we put into what we're doing right now is the equivalent of religious belief. I agree. It's also my religion. I share that religion with you. Hey, reach out and touch faith. Mm-hmm. Jamen det går godt. I går havde vi den der helt vilde session, hvor vi skrev den der begravelsesang. Skal vi bare i gang med noget nyt? Så jeg tror bare, at drengene sidder og viber lidt over, hvad temaet ligesom skal være. Og så fik Ross bare hed den lidt over i noget, som Stefan ikke helt kunne være med på. Yeah, okay, so let's get that first line first. Giv mig lidt tid. Ja. Til, eller lige sådan, man, hvis den går i hårdt ud, så bare sige, bror, så fuck det, lad os angribe det her. Ja. Der sker ingen skid lige nu, vi prøver lige at veje på den samme sang, vi lige har været på. Okay. Stefan er bange for, at den bliver sådan lidt sukkersød, han er bange for, at den bliver corny. Men det er også, altså, kom nu. Det har jeg nemlig, det er år. Nej, jeg skulle lige flippe ryggen. Nej, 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 nej. Altså, når du bliver træt af at spille harmonika, så kan du spille mig any day. Nu er jeg også blevet tørstig, jeg skal have en af dine små schusser, René, tror jeg. Det er fordi, det er en pigesang, eller hvad? Ja, bare få det. Jamen jeg gør også, jeg prøver virkelig, jeg ved, hvordan det er. Problemet er jo bare, når man skriver sange, hvis der sidder en, og sådan stopper det. Ja, ja, det er det. Så bliver det vildt dårligt, jo. Ja. Og du ved, naturligt. Altså, så jeg stopper det virkelig ikke, det prøver jeg virkelig at være med. Jamen, jeg synes bare, at de skal skrive den, altså. Jeg har også bare lyst til, at de skal skrive den. Og så måske, vi skal have nogle øl. Så kan vi måske lige... Men jeg vil lige bare at hæve. Nu kommer mig og Stefano lige i humør. Skål for salen, mand. Åh, det skal være meget. Nej, den er god. Nej. Men så bliver det meget. Oh, no, we're living life so easily. Perfect. It makes it so damn hard to leave. Perfect, perfect, perfect. Oh, yeah. I'm eating. Come on, I just had one verse. We all want our first Grammy now. Tjuvbatterier, batterullalej. All the other artists in the room have to take a bow. Tjuvbatterier, batterullalej. I saw Rihanna and Chris went silent. I hope later on he doesn't get too drunk at the had a single drop. Tjuvbatterier, batterullalej. But I think we should go and write some pop. I thought you were gonna say it. But I have smoked a lot of pot. Tjuvbatterier, batterullalej.
Just jump into it. I need to have more beers than this. True Falleria Falleria. So I should get a cheers for this. True Falleria Falleria. I haven't had enough drinking, so I feel like I'm not drunk. Jeg skal hjem til København, fordi jeg skal optræde til P3 Guld med Rasmus Hedegaards single Happy Home, som ligger nummer 1 for tiden. Jeg har skrevet tekst og melodi til, at jeg skal optræde i 3 minutter og 40 sekunder eller sådan noget. Vi har været ude at rejse i 15 timer, når jeg lander i København. Det er jo mit job. En listepik, en listepik. Right on time. Det var en pik, hun ikke vidste, hun fik. Er vi lidt forsinket på den? Mange tak. Jamen, sangen handler om succes og min far og sorg. Og det er en meget dyb sang. Det har taget et halvt år at skrive sangen, ikke? Jeg har jo ikke sunget den her sang live før, så det bliver nok et rørende øjeblik. Det er en meget personlig sang, må man sige. Så det kan godt være, at jeg triller en tårer. Det vil jeg ikke udelukke. Det er rigtig flot nummer, du har skrevet til din far. Tak. Vi hører det meget. Ja, det er på A-rotation nu her. Det er det. Det bliver streamet over 120.000 gange på Spotify i døgn. Du kommer til at dreje det der helt meget. Hvad du gør det? Ja. Åh, det er godt. Så må I meget gerne gå ind til plads. Vi går ind nu. Mama called about the paper, turns out they wrote about me. Now my broken heart's the only thing that's broke about me. So many people should have seen what we got going on. I only wanna put my heart and my life in songs. Writing about the pain I felt with my daddy gone. About the emptiness I felt when I sat alone. Fucking wow til lort der. Jeg stod derude, jeg havde fucking godshed. Altså, fuldstændig. Var det godt, det var? Ja, det var. Fuck, hvor var det sygt, det der. Jeg har ikke haft det sådan i lang tid, når jeg synger. Det er sidste dig i byen. Det er sådan, jeg skal. Nej. Det er i hvert fald sidste, hvem jeg har set. Hvad er det? Telefon? Ja, det er okay. Jeg er ret rørstrøm. For satan. Så. Frisk luft, så er det kørende. Jamen, det er altid. Jeg lægger lige lidt for meget af mig selv i den, ikke? Men det er jo det, jeg er blevet stor på. Det er fordi, jeg lægger... Det er mit hjerte, der står på den scene. Det er ikke bare mig, vel? Ja, jeg skulle bare lige have luft lige. Jamen, jeg glæder mig til at se det der klip der, fordi at jeg har fornemmelsen af publikumsreaktion, at jeg leverer. Det er prisen, jeg må betale for at skrive de sange, jeg skriver, og... Ja, og vende vrangen ud på sig selv foran... Ja, udover når jeg er på lokum. Åh, det er en helt anden pris. Det er en helt anden pris. Jo, grillfan. Jeg glæder mig til at spille de 3 sådan næsten færdige demoer, vi har, ikke? Jeg glæder mig til lige at spille dem for Magnus og Daggaard og Lovestick. Satan. Jeg har altid skrevet med Stefan og Ristorp, og det er altid en spændende proces, det der med, hvad synes bandet om vores første demoer, fordi det er som regel en meget god indikator, ikke? Og Martin hører.
Fire numre. Yeah. Ej, jeg starter med at spille Take the World by Storm. Stefan og Risi er ikke så glade for det, fordi det er lidt folket. Jeg er meget glad for det. Men det der, det er sygt nice, det kan jeg godt huske. Ja, det synes jeg, det lyder rigtig nice. Det er det ikke rigtigt? Jeg kan godt forestille mig det der live. Jeg har sikkert meget mere. Ja, det er noget, hun sagde. Og hvor lyder det svedigt, det der Steven der. Ja, Steven, ikke? Det var utrolig hyggeligt at spille sangene for drengene i København, fordi at, jeg har spillet så meget med dem live. Det er en utrolig opbakning at få. Jeg har det så sygt over den her sang. I sidste ende så er det bandet, der kommer til at bruges mest tid med de her sange, ikke? Hvor er du på vej hen nu? Jeg skal til Los Angeles. Nå, så er jeg jamen, jeg er ude at rejse. Ja. Far, man er lige kommet hjem. Det er også en god tur. I know you'll tailor a new suit for me and buy a new tie. And we're shouting the lead, huh? She make sure the party never ends. Find yourself flying to your friends. Fight once more. Shit! I didn't know where that came from. Altså, jeg føler den her, Steff. Steff, dallå! Der er jo måske nogen, der tror, at man bare sætter sig ned og skriver 12 sange, og så udgiver man det. Og ja, vi har lige nu sådan 5,5-6 sange. Men vi ved faktisk ikke, om der er nogen af de her sange, der bliver udgivet på, den her, på det her album, sådan som det er lige nu. Oh, fool around wild and free, be tempted by the open sea. Det er jo, oh ja, yeah, okay, boom. Now, yeah, once again, sorry bro. Woo! Det kunne være, at vi skriver 6 nye sange her i løbet af de næste 14 dage, som er bedre. Og så er målet vel egentlig, at der skal en single ud i USA i løbet af det her år. Det var fedt. Og så skal den jo så suttes op fra slap, ikke? Ja, jeg synes, det er vigtigt, at det der nummer, det har sådan en fornemmelse, at man bare kan chille med det. Ja, ja, lige præcis. Ikke, det er ingen grund til at prøve at lave det til en banger, eller sådan, du ved. Det er det. Mm. At det skal være det der nummer, man kan bange til, fordi man har chillet så godt til det. Howl him cause I'm blue. My life ain't worth living with no lady friend. How dark I can howl.